Åh, her. Det har været en rigtig lang arbejdsdag, og jeg er sejlende træt. Og altså, det er delvist det her skyld. Ikke det, at jeg har haft en lang arbejdsdag, men det, at jeg er sejlende træt. Og når man har flere dage i træk, hvor man virkelig er træt, og man så også har en lang arbejdsdag, så gør det i hvert fald ikke bedre. Det her, det er mit radiostyrede vækkeur for OBH Nordica. Og det har jeg haft i hvert fald 20 år, tror jeg. Altså, jeg vil sige, at det har holdt rigtig, rigtig godt. Jeg er super glad for det. Jeg har ikke noget at sætte en finger på, lige bortset fra den lille detalje, at det virker ikke rigtig mere. Eller rettere, det virker, og alligevel gør det ikke. Og det er det, som vi skal kigge på nu her efter fyraften. Fordi, altså, lige nu, jeg ved ikke, om du ser, men der viser den, at klokken er lidt over 00:30 om natten. Det er den ikke. Det er kun fordi, jeg lige har sat batterierne i det her ur for, ja, så nu 31 minutter siden. Og der kan gå op til et par timer, før det ligesom får forbindelse til, hvad det end snakker med. Et eller andet atomur i Frankrig, eller hvad det er, hvor de der radiostyrede ure, de synkroniserer med. Men ja, der går lige et øjeblik, og så skal det nok vise, hvad klokken er. Jeg kan fortælle dig til oplysning, at den er cirka 12 minutter i 7 om aftenen. Altså, som sådan fungerer uret fint nok. Men nu kommer detaljen i, hvorfor at jeg er sejlende træt på grund af det her ur. Og det er, at altså, oven på uret her, der sidder sådan en snusknap. Og på et eller andet tidspunkt, for nogle dage siden, har jeg nok fået trykket for hårdt på den, eller et eller andet. Jeg kan i hvert fald huske, at uret ligesom laver sådan en, hvor det smutter, og så vælter også, så jeg har helt klart fået banket for hårdt ovenpå. Og det, der så er sket, det er, at den knap ligesom har ikke sat sig fast, men det er ligesom om, at den vil meget gerne være nede. Og den snusknap har altså to funktioner. Den ene funktion, det er selvfølgelig, at når man trykker på den, så kan man så snuse uret. Men der er også den anden detalje, at når man trykker på den, så lyser displayet på uret, så man kan se, hvad klokken er. Og det er to ting, som jeg har brug for. Jeg har brug for om natten, når jeg er vågen, at lige kunne se, hvad klokken er. Og det er nok ud fra, og det ved jeg ikke, det kan da godt være, at jeg har en eller anden form for bogstavsdiagnose. Altså, hvis jeg vågner om natten, så har jeg brug for at kunne se, hvad klokken er, fordi at jeg vil godt vurdere, om det så kan betale sig, at jeg lægger mig til at sove, eller om jeg bare lige skal ligge og blunde lidt, eller om jeg simpelthen skal stå op. Det kræver ligesom, at jeg kan se, hvad klokken er. Og det kan jeg så ikke i øjeblikket, fordi at den der knap ligesom er gået i stykker. Jeg kan dog godt få lyset displayet netop ved at trykke på knappen, men det der er problemet, det er, at den funktion, som gør, at knappen hopper op igen, den er på en eller anden måde knækket, eller hvad den end er, så man kan høre, der er et eller andet inde i uret, der rasler rundt. Og det ens betyder med, at hvis jeg får trykket på den der snus-knap, så lyser displayet hele tiden, og bare, jeg jo så derved dræner batteriet. Men der er også den detalje, som jeg så har fundet ud af, det er, at hvis den tror, man holder snusknappen nede, så er der ikke nogen af knapperne, der virker. Man kan ikke stille uret til, altså hvornår uret skal ringe. Og endnu værre, det er, at når snusknappen på en eller anden måde er nede, selvom uret er sat til at ringe på et eller andet tidspunkt, mit vækkeur ringer typisk kl. 25 minutter over 5 om morgenen, og hvis snusknappen den ligesom er nede, så ringer vækkeuret ikke. Så det er det, der gør, at jeg bliver stinketræt om morgenen, fordi jeg vågner så om natten og tænker, hvad er klokken? Det kan jeg ikke se på uret som sådan. Eller jo, det kan jeg godt. Jeg kan trykke på snusknappen, og så lyser displayet. Men så bliver det ved med at lyse. Og derved, så er der rimelig stor risiko for, at vækkeuret ikke ringer. Så kan jeg få vækkeuret, altså kan jeg få den der snusknap til at slippe igen, ved simpelthen at tage uret og ligesom slå det nedad. Der skal jeg så hilse at sige fra min kone, at det er ikke noget, hun sætter pris på at høre på midt om natten. Så jeg er jo så den situation, at når jeg vågner om natten, så ligger jeg og tænker på, kunne lige at vide, om det er tid til at stå op nu. Og så ligger jeg og lytter, sådan, kan jeg svagt høre underboen eller naboen skrumle rundt. Og
ja, det kan jeg måske godt, jo, jamen, så er der ingen grund til, at jeg lægger mig til at sove igen, fordi ja, så lige om lidt, så ringer væk uret. Og så ligger jeg der og vender og drejer mig. Det her, det er fra i nat. Så ligger jeg og vender og drejer mig og tænker, okay, det tager noget tid for det der væk uret ringer. Og tror egentlig, jeg falder sådan lidt i søvn, men så vækker jeg mig af mig selv, sådan lidt som, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder helt i søvn, fordi så ved jeg bare, hvis jeg først falder helt i søvn, og så væk uret ringer, så kan jeg nærmest ikke vågne. Og til sidst ender jeg med, det kan godt være, at jeg lige, bare lige gå ud og tisse så. Altså, ja, så går jeg jo lige forbi en af mobiltelefonerne ind i stuen, og så kan jeg jo lige se, hvad klokken er. Og så tjekker jeg så mobiltelefonen. Og så er klokken 1:15 om natten. Der har jeg nok ligget og ventet og drejet mig siden lidt i 12 eller et eller andet. Og det er det scenarie, som udspiller sig, så derfor jeg bliver meget træt. Og jeg har et navn også det der med, at jeg så igen vågner flere gange i løbet af natten, fordi jeg så er bekymret for, at jeg har fået trykket på knappen, og væk ud ikke ringer eller et eller andet. Så det er bare noget fis, og jeg ved godt, at det her det er et lavpraktisk problem, fordi jeg kunne bare købe mig et nyt vækur. Ja, men det har jeg ikke fået gjort. Og omvendt så tænker jeg sådan lidt, jeg kan for helvede godt finde ud af at reparere det her vækur, så det kommer til at fungere igen. I hvert fald nok til, at det er, jeg har tillid til, at det fungerer på den måde, at så kan det i hvert fald fungere, og jeg kan sove fint nok om natten, indtil jeg får noget som er sammen til at få købt et nyt vækur. Så det vi to, vi skal, det er, at vi skal splitte det her uret og finde ud af, hvordan vi får den der snusknap til enten overhovedet ikke at virke, altså at den ikke kan trykkes ned, eller også at den faktisk kommer til at fungere igen, så jeg både kan se, hvad klokken er, og netop det der, at jeg kan bruge den som en snusknap. Men lad os lige pille batteriet ud først. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg satte det i. Altså, jeg tog batteriet ud, da jeg ligesom skulle flytte vækkeuret med her. Men det har ligget pænt i min taske, imens jeg var på arbejde, og det var derfor, jeg havde taget batteriet ud, fordi jeg tænkte, det skal nok passe, at imens jeg sidder i møde eller noget andet, så ligger vækkeuret ned i min taske og ringer. Så ja, jeg tog batteriet ud. Men altså, der er en enkelt skrue, der sidder hernede. Så det er nok bare et spørgsmål om at skrue den ud. Og så er der faktisk lige en ting, jeg lægger mærke til nu, når jeg sidder i det her lys, og jeg ved ikke, om du kan se det. Altså, det er som om, uret går længere ind her, end derovre. Det er ligesom om, at formentlig, da det vækkeuret er røget på gulvet, at det er som om, at frontpanelet i hvert fald er blevet trykket ud. Så det passer nok meget godt med, at der sidder en skrue hernede i bunden, og så er det nok hængslet på en eller anden måde med nogle plastiktappe heroppe i toppen. Så ja, lad os lige finde en skruetrækker og prøve at se, om vi ikke kan få splittet det ad. Nå, lad os se. Hvad er det, der sidder der? Det er en lille stjerne. Skrue. But. Det bliver sådan en der. Og sådan en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige kommer til at tænke på det, men jeg kunne jo også bare her i efter fyraften have bygget mig et nyt vækkeur. Men det havde nok lige været en tand for nørdet, havde det ikke? Ja, dog, det ved jeg sgu egentlig ikke. Det kunne da egentlig være meget sjovt egentlig. Det kan være et fremtidigt projekt. Jeg kan faktisk huske, at min far byggede sit eget digitale vækkeur. Nu når jeg lige tænker over det. Og der har jeg altså ikke været særlig gammel. Nå, se. Okay, der vælter alt muligt spændende plastik skrammel ud af det her ur. Okay. Hvad fanden er været her? Okay. Den der ramme, du skal i hvert fald. Det ligner... Nå, jeg er tilsyneladende ikke den eneste, der varmeligner ting sammen. Jeg kan da se, der er... Det er resten af varmeligning, det her vækkeuret samlet med. Det har nok været for at holde den der fast. Og jeg gætter på, at det er en antenne selvfølgelig. Fordi det her vækkeur jo er radiostyret. Så det er selvfølgelig en antenne, der sidder her. Det var godt nok noget af en spole, lige fyret af. Nå, men den har jo nok været varmelimet fast der. Et eller andet sted. Ja, den passer ned i der. Den har siddet der. Så jeg tænker, enten er det, fordi den her varmelim simpelthen bare er blevet helt porøs, eller det er, at jeg tabte væk ud på gulvet, eller en kombination af begge dele, der gjorde, at den var i hvert fald slået løs. Men det kan vi fikse. Vi kan altid
varmeline den fast igen. Men det næste er, der var den der knap heroppe på toppen, som ikke rigtig virkede. Men hvorfor er der to knapper? Jeg kan se, der står snus på den ene her. Der står snus på printet ud for den. Men den anden knap står ikke noget ud for. Kan det tænkes, at den knap den faktisk har to funktioner? At den er snus og lys? Altså, der står bare snus, og så er der et pæresymbol i begge sider på den her. Og den der fjederting virker jo også fint nok. Det er som om, at knappen kan da godt hoppe op igen. Ved du hvad jeg tror? Jeg tror simpelthen, at noget af det her varmelin, det har simpelthen raslet rundt ind i uret, og så er det kommet i klemme på en eller anden måde, så knapperne her, de ikke kunne trykkes ordentligt ned, eller netop så hang knappen her til at, den knap her foran. Om igen, hold. Jeg sagde, jeg var træt. Jeg prøvede at sige, at det, jeg tænker, det er, at måske noget af de der varmelin, altså en stump, er kommet til at sidde fast et eller andet sted her. Så når man trykker ned på den her knap, som trykker på de der knapper, så enten så er knappen ikke kunne trykke ordentligt ned, fordi den er hængt fast i noget af det der, eller netop, at når den så er kommet ned, så er den siddet fast i det der klump af varmelin, og så er den så blevet ved med at trykke ned på en af, knapperne. Nå, men altså, skal vi ikke bare starte med at varmelime den der spole fast igen, og så prøve at se, om vi ikke bare kan samle uret, og så var det måske det. Det var jo mere simpelt, end jeg havde troet. Nå, jamen, vi finder lige en varmelimspistol. Lad os se. Du kan sørge med øversten der. Sådan der. Og du kommer ind på gulvet og et stykke papir. Sådan der, så vi ikke drypper mere lim på bordet end højst nødvendigt. Eller mere lim, end der allerede er kommet på det. Sådan der. Og med strøm. Således. Og imens limpistolen den lige varmer op, så kan jeg jo så vende min lille historie med dig omkring min far, og det der, at han byggede sit eget digitale vækkeur. Altså, jeg har ikke været særlig gammel. Jeg gætter på, at jeg nok har været en 5-6 år gammel, måske 7 eller sådan noget. Jeg kan huske, at jeg i hvert fald stadig ikke havde den alder, at, ja, at man kunne have mareridt om natten som barn, og, måtte ind til sine forældre midt om natten, fordi man simpelthen ikke kunne sove, fordi man var bange for, at jorden var ved at gå under, eller der var en bjørn inde i skabet, eller hvad man nu ellers kunne blive hjemsøgt af, når man nu engang var et meget fantasifuldt barn, som jeg var. Og altså, ja, vel stadigvæk er i hvert fald meget fantasifuld. Jeg kan huske, at min far havde et, jeg vil sige, klassisk vækkeur, et rundt vækkeur med to klokker ovenpå. Det var vist hvidt, og så med sådan en guldfarvet, messingfarvet, jeg tror bare, det var en stopknap, der var på vækkeuret. Jeg tænker ikke, at vækkeurene dengang havde slumreknapper. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Nå, i hvert fald, der sad den der knap ovenpå, som man kunne bruge til at stoppe vækkeuret med. Og jeg husker, det var det der med, at han skulle trække vækkeuret op hver aften, og så kunne stille det til, hvornår det skulle ringe. Men ja, så byggede han sit eget digital vækkeur. Og jeg kan huske, at det var sådan et, jeg synes, det var meget stort, men jeg tænker, det har nok i mine barneøjne selvfølgelig været stort. Men det var, vel, nu skyder jeg på, cirka sådan her i dag. Og det var sort, og så havde det ja, et digital, altså et ja, hvad hedder det? Det var et CD-display. Nej, det var et LED-display. Nu skal jeg lige huske det helt rigtigt. Fordi det var sådan et display, hvor at der var røde tal og jeg tror faktisk, jeg har et liggende her på bordet et sted, for det ikke engang skal være løgn. Ah, det havde jeg sørme. Helt vildt. Altså, når man snakker om solen, så skinner den. Eller nej, noget. Altså, jeg tænker, at det her det er nok mini-udgaven af sådan et LED-display. Men jeg kan huske, at hans jo havde 4 cifre.
og et kolon imellem, altså to prikker over hinanden, så det jo netop kunne vise klokken. Og jeg gætter på, at det måske havde været dobbelt højde af, altså af tallene havde på hans vækkeur. Men jeg kan huske det der med, at tallene lyste rødt. Og så oven midt på vækkeuret, der var en rød knap, som var en slumreknap. Og så bag på vækkeuret, der husker jeg som om, at der sad fire kulørte knapper, altså trykknapper, man kunne trykke på. Og jeg går ud fra, at det var dem, han brugte til at stille uret med, og også hvornår det skulle ringe. Og så kan jeg huske det, som jeg i hvert fald som barn var meget fascineret af. En ting var det der med, at der var de her lysende røde tal, og nu skal vi altså huske, ja, hvis jeg har været de der 6-7 år gammel, så er vi jo tilbage der i ja, lige starten af 80'erne. Så altså, det var det hotte, det der, altså, og et digitalt vækkeur, altså, uha. Og jeg kan huske, at på fronten af vækkeuret, lige over, hvor at tallene her, de sad, der var et lille hul ind, han havde lavet. Og inde i det hul, der sad en fotosensor, som registrerede, om der var lys i lokalet, eller om der var mørkt i lokalet. Fordi når der så var mørkt i lokalet, jamen, så dæmpede de der tal sig. Så de blev mørkere, så man ligesom ikke ja, havde hele lyset, hele rummet lyst op med rødt lys. Det kan jeg huske, at jeg synes var meget fascinerende, at kunne sidde og sætte tommelfingeren over det hul der, altså ved dagslys, og så se, hvordan lyset bare dæmpede sig i displayet. Det er ja, sjovt, som man har nogle af de der mærkelige barndomsminder der. Men altså ja, det begge ord byggede han altså selv, og det mest syrede, jeg faktisk kan huske ved det der, altså bortset fra det visuelle af de der røde tal, og det der, man kunne dæmpe tallene ved at sætte fingeren for det der hul, det er, jeg kan huske stadigvæk den dag i dag, altså, som jeg sidder og snakker om det nu, jeg kan huske, hvordan at det der vækkeur, det lugtede, fordi det lugtede som varm plastik. Og jeg kan huske, at der var en ledning ud af det, som sad direkte i stikkontakten, så jeg går ud fra, der har jo selvfølgelig i vækkeuret også været en eller anden form for transformator. Og jeg gætter på, se lyset af, det var i starten af 80'erne, så har det ikke været en switch mode power supply. Det har nok været den helt klassiske ringkerne transformator, så ja, den har nok stået og dunstet lidt, og nu gør det nok heller ikke bedre, at jeg har den her varme pistol stående, som også lugter lidt varmt. Men ja, det blev jo bare, det er en tand mere nostalgisk nu, at så lige have den aktive lugt også af varm elektronik lige i bæret. Men ja, det var meget sjovt, at jeg tænkte på, at det vækkeur der, det havde han selv bygget. Og jeg kan faktisk huske, at da mine forældre blev skilt, og jeg hjalp min far med at flytte, der flyttede det der sorte vækkeur med ham. Det brugte han altså stadigvæk, efter mine forældre var blevet skilt. Og ja, der har jeg også været, ja, de blev skilt, da jeg var omkring 14 eller 15 år gammel, tror jeg faktisk, det var. Så der havde han stadig det der vækkeur. Så, men kunne lide, om han stadig har det i dag. Nå. Jamen, er den her ved at være, jo, den er god nok. Lad os se, om vi ikke kan få limet den der spole fast der. Men imens jeg gør det, så kan du jo tænke over, om du har nogle barndomsminder på den måde, om du også har haft en far, som byggede nogle ting. Altså, nu sidder jeg lige og tænker på, at det har min datter jo. Så kvæg, at ja, jeg bygger alt muligt, så ja, nu har hun jo nok også nogle minder. Jeg har dog ikke bygget et vækkeur endnu, men det kan jo være, at det bliver et af de minder, hun kommer til at have, det er, at hendes far byggede et vækkeur, i stedet for at ofre de skide 200 kroner, hvad det nu koster, og så bestille et nyt på nettet. Men ja, men igen, altså, hvis du selv har nogle tilsvarende, lidt sjove barndomsminder om din far eller mor for den sags skyld har bygget, strikket et eller andet noget som barn, og du stadig har minder om det, jamen, så skriv det da lige i kommentarfeltet, bare for sjov skyld. Nå, jeg tænker, at den bare skal ligge der. Så burde det kunne holde til, at jeg vælter det på gulvet igen. Så bliver stående. Så skal vi lige lade varmelimen køle lidt af. Så kan vi drikke lidt af det her imens.
Du får sgu lige en klat til herude. Sådan der. Jeg kan faktisk også huske, apropos min fars vækord, at det var jo dengang, hvor at det var ind, at man byggede sine egne højtalere og sin egen forstærker og alt muligt andet. Jeg har været med min far i Brink Elektronik, kan jeg huske, inde i København, et eller andet sted inde ved Søerne. Masser af gange at hente elektronikkomponenter af forskellige arter. Altså, jeg synes ikke, at jeg kan huske, at vi købte sådan decideret byggesæt, fordi det kan jeg også huske, der var de der, ja, Brink Elektronik havde deres egen byggesæt, men der var også noget, hvad det hed, Justikit eller et eller andet stil, som var sådan nogle byggesæt netop til, hvis man skulle bygge væggeord eller et eller andet. Men altså, min far, han var jo uddannet svagstrømsingeniør, så han kunne jo snilt banke et eller andet sammen, uden at skulle have et byggesæt. Han manglede jo så bare komponenterne. Så det kan jeg da faktisk huske, det synes jeg var meget hyggeligt, når vi tog ind til Brink Elektronik, der lugtede også bare, ja, hyggeligt af varm elektronik på bund og grund. Nå, så ja, du skal ind der. Eller hvad? Nå, den bliver holdt fast af den her forside selvfølgelig. Så den skal i der, sådan der. Og så skal forsiden på. Det er lidt ligesom, da jeg reparerede den der kastopmaskine fra Tante Lise. Hvis, ja, prøv lige at se det afsnit, hvis du ikke har set det. Det var egentlig meget hyggeligt. Det var meget skægt. Og nostalgisk også, apropos nostalgi. Hvad er der med den her? Okay, knappen herovre, den vil godt hoppe op og ned. Men det vil den. Det vil den ikke, fordi jeg ikke har sat rammen ordentligt fast. Sådan der. Altså. Hvorfor vælger jeg også at lave sådan noget her, når jeg også er super træt? Altså, jeg vil sige, det er jo sgu da godt, at det ikke er et mere avanceret projekt, eller at jeg er hjertekirurg eller et eller andet. Så tænker jeg ikke, at man havde lyst til at være patient. Nå, batteriet i. Ja, så kan vi jo tjekke. Skal vi lige slukke lyset, så du også kan se med. Det var den der. Så, nu skal jeg trykke på den. Så lyser displayet, og der slukker det igen. Nu føles knappen altså også mere rigtig. Den er god nok. Jamen, så skulle jeg også gerne kunne skifte her. Det kan jeg. Det er den knap, man bruger, når man sætter uret til, hvornår det skal ringe. Og hvis den her knap, snusknappen, er nede, så kan man ikke trykke på den. Jeg kan lige prøve at simulere det. Nu holder jeg nede med vilje, altså. Så kan du se. Nu er der ikke nogen af de her knapper her, der virker. Og det er jo det, der ligesom skete med væk-uret, når jeg lige havde fået trykket på den. Så. Ja, men nu fungerer det perfekt. Jamen, for søren da. Det var jo... Både først så tænkte jeg, det kommer nok til at tage noget tid, så åbner jeg væk-uret, så konstaterer jeg så alt det her. Tænker, nå okay, det bliver et kort afsnit, det er hurtigt overstået. Så er det, jeg fikser det der lige med spolen fast. Og ja, nu virker mit væk-ur. Så langt blev det her afsnit altså heller ikke. Men så er der også desto mindre et klip for mig. Jeg håber, at du synes, at det alligevel var meget sjovt at se det her lidt anderledes. Ja, det er jo ikke et byggeprojekt, men så et reparationsprojekt. Og ja, så igen. Altså, hvis du har nogle minder fra din barndom, hvor din far eller mor har bygget et eller andet, du helt specifikt kommer til at tænke på, når du ser det her, jamen, skriv da lige en kort lille historie i kommentarfeltet. Eller skriv bare, min far byggede et væggeord, eller min mor, hun ordnede vores bådrester, eller hvad du nu end lige kommer i tanke om. Tak for, at du kiggede med. Jo, nu skal jeg huske at tage det der med mig.